Ja, det er Hanne. Ja, hej Hanne, du snakker med Bjørn Normand fra Skov- og Naturstyrelsen. Ja. Ved du om Gert derhjemme? Det tror jeg ikke, han er, fordi jeg har i hvert fald ikke hørt ham. Nej. Han er jo ikke sådan så tit hjemme, i hvert fald lige for tiden, har jeg indtryk af. Altså, jeg skal ikke helt kunne sige det. Nej, det har vi nemlig også indtryk af. Ja. Problemet er, at der er sporet bakbiler inde hos ham. Altså, inde i lejligheden? Ja. Nå, for søren. Ja, hvad er det for nogen, og hvad betydning har det, og så videre? Jamen, det er nogle biler, der simpelthen bare knæver sig igennem gulvet på liv og løs. Nå, for søren. Det er derfor, der skal handles meget hurtigt. Gider du se, om han er hjemme nu? Jamen, det kan jeg godt. 2 sekunder. Hvordan har I fået konstateret det? Jamen, det er gennem ejendommen. De har nemlig haft en mistanke om det, og så har de spurgt os, og så har vi taget nogle forskellige prøver rundt omkring i ejendommen. Det vil sige, det er noget, I har snakket med. Har I snakket med vores formand, så? Lige præcis, Ja. og det ser værst ud inde hos Gert nemlig. Nå, okay. Ja. Men ved du hvad? Jeg skal lige prøve at se lige et øjeblik. Tak skal du have. Hallo? Ja. Ja, nej, der er ikke nogen derinde. Nej. Nu er jeg prøvede lige et par gange at banke på, men der har også lyttet så stille. Altså, nu har jeg selv været væk en del af dagen, men det er jo noget rigtig møg. Ja, det er det nemlig, fordi det kan nemlig også gå ind til dig jo, Ja, det er jeg da ikke sådan helt vild med. hvis det ikke allerede er sket. Nå, okay. Det er derfor, er det sådan, at du lige gider at kigge på panelerne? Ja, hvor skal jeg kigge henne? Det er simpelthen bare et sted, hvor du har noget bart træ. Hvor jeg har noget bart. Først og fremmest skal fordi jeg har nemlig sådan en måler her, hvor jeg kan høre det. Har du noget træ på dig? En træske eller et eller andet? Nej, det har jeg ikke. Du har slet ikke noget træ? Ikke umiddelbart. Altså, jeg har sådan nogle brædder eller bjælker oppe i loftet i entréen. Ja. Nå, men det er mere, når du skal banke med det. Du kan også bare tage en stålske. Har du en ganske almindelig stålske? Altså, jamen, jeg har jo sådan en ske, jeg bruger til at spise med. Altså Ja, en spiseske. så tag lige den, og så bank lige ind i listen. Altså, her i panelet her, hvor jeg sidder? Lige præcis. Ja, 2 sekunder. Tak skal du have. Hallo? Ja. Ja, skal jeg tage røret med ned, eller? Det må du meget gerne, fordi jeg skal nemlig kunne måle det på min PK-måler. Ja, lige 2 sekunder. Så. Tak skal du have. Er det godt nok? Nej, jeg skal have det lige en gang til. Nå, okay. Hvad er det? Altså umiddelbart, så synes jeg ikke, måleren viser, at der skulle være barkbiler der. Nej. Så det er i hvert fald en god nyhed. Ja, okay. Men altså, det er helt klart, det er jo en vigtig sag, fordi det er jo ikke skideskægt, der har barkbiler, og derfor går vi også hele Nalsgade igennem nemlig, Ja, for at se, om der sker noget. hele Njalsgade, siger du. Ja, Jamen, det her, det er jo på Frederiksberg. okay. Jeg ved da hvad, du sagde, at jeg ringede til den helt forkerte. Det var da meget undskyld. Ja. Jeg skulle nemlig have fat i Nalsgade. Nå, jamen, det er jo, altså, det her, det er Smallegade. Nå, ved du hvad? Jamen, du nævnte jo Gerts navn. Ja, netop. Det var da også en fantastisk tilfældighed. Altså, hvad hedder hans efternavn, ham du snakkede om? Han hedder Gert Severinsen. Nå, Severinsen, jamen, ham her, han hedder Pedersen jo. Ved Petersen. du hvad, så er det en helt forkert Gert, du. Så må du have en fortsat god dag. Ja, i lige måde. Hej. Hej.